I Nordjylland, der blev det til en 2-1-sejr til AaB over Silkeborg. Her i Midtjylland, der gælder det om ganske få minutter topopgøret mellem FC Midtjylland og FC Nordsjælland. Sarke Egholm og Jesper Thyssen, ordet det er nu jeres. Jamen tak for det, og sikke en kamp vi har i vente, og sikke en betydningsfuld kamp vi har i vente, Jesper Thyssen, mellem tabellens nummer 4 FC Midtjylland og tabellens nummer 2 fra FC Nordsjælland. 7 point skiller de to mandskaber, og er for dristig, hvis jeg siger, at Nordsjælland med en sejr her denne sene eftermiddagsstund, de er garanteret at tage medaljer i år. Ja, men det synes jeg ikke, du er dristig i den påstand. Det tror jeg også. Altså, med Nordsjælland sejr, så er de sikret minimum 3. plads. Så er det kun Horsens, der byder ind på den anden plads. Men omvendt, så må vi bare sige, med en Midtjylland sejr, så skal vi også til, ligesom vi gjorde i Horsens den anden dag, til at tale Champions League i FC Midtjylland og prøve at se, om der kan komme match ud af det. Ja, for det kan vi. For hvis Midtjylland vinder, så kan 7 points difference de to hold imellem pludselig blive til 4. Og så har vi altså Nordsjælland, Horsens og Midtjylland i knivskarp duel om andenpladsen. Og det er bare lige for at stikke nogle af de allerstørste perspektiver ud for kampen her, for der er masser. Og sikke en opgave, der i øvrigt venter FC Nordsjælland på en bane, hvor de traditionelt har det rigtig svært. De har bare vundet en enkelt gang i Herning og tabt 10 gange. 6 gange er det blevet uafgjort, de her to mandskaber imellem, når de har mødtes i Herning, så statistikken taler i midtjysk favør.